Hej, og velkommen til denne korte informationsvideo omkring Tim Rynkeby skoleløbet. I løbet af denne korte film vil vi forsøge at besvare alle de spørgsmål, du må have omkring Tim Rynkeby skoleløbet. Hvorfor løber vi? Hvad går pengene til? Hvad med tilmeldingen? Er det svært at melde sig til? Og hvordan bliver pengene egentlig samlet ind efter løbet? Alle disse spørgsmål, samt mange flere, vil hen over de næste 3 minutter blive besvaret, og derefter kan du via et link nemt og hurtigt tilmelde netop din skole. 1. Hvad er Tim Rynkeby skoleløbet, og hvorfor løber vi? Tim Rynkeby skoleløbet er Nordens største motions- og velgørenhedsløb for skoleelever. Her handler det ikke om at komme først eller løbe længst. Nej, Tim Rynkeby skoleløbet handler om at motivere eleverne til at dyrke motion, samtidig med, at de på tværs af klasser, skoler og lande er med til at gøre en aktiv indsats for at samle penge ind til børn med kritisk sygdom. Og i Danmark samler eleverne ind til Børnelungefonden. Team Rynkeby skoleløbet skal på den måde være med til at udvide elevernes horisont. De skal opleve, at de rent faktisk kan gøre en reel forskel, når de står sammen og støtter hinanden. 2. Hvordan melder man sig til? Det er gratis for skolerne at deltage i Team Rynkeby skoleløbet. Skolerne skal blot tilmelde sig på Team Rynkebys website www.teamrynkeby.dk/tilmeldskole inden deadline. Senest 7 dage efter tilmeldingen bliver skolen kontaktet af det lokale Team Rynkeby-hold, som derefter vil bistå med afviklingen af løbet. I god tid inden løbet får skolen leveret forældrebreve, sponsorsedler, diplomer, plakater, juicebrikker og armbånd til alle eleverne. Det er derfor meget vigtigt, at skolen opgiver det korrekte antal deltagere ved tilmelding. Det er en god idé at lave et kick-off-arrangement for eleverne inden løbet. Team Rynkeby har i samarbejde med Børnelungefonden udviklet undervisningsmateriale, som skolerne frit kan bruge og lære af. Efter kick-off-arrangementet er eleverne nu klædt på til at gå ud og skaffe sponsorer. Sponsorerne behøver ikke at give store beløb. Ganske få kroner per omgang eller kilometer, eleven løber, er ganske fint. Det er ikke beløbets størrelse, der er afgørende. Det vigtige er, at eleverne oplever, at de er med til at gøre en forskel. 3. Hvordan afvikler I løbet? Der er mange måder at afvikle løbet på. Det er op til den enkelte skole at vurdere, hvordan det fungerer bedst. Team Rynkeby anbefaler dog, at man afsætter 2 timer til løbet. Så er der tid til omklædning, fælles opvarmning, 60 minutters løb og oprydning. I løbet af den tid, der er afsat, skal eleverne løbe så mange omgange som muligt. Det er en god idé at hente hjælp fra forældre, der kan bidrage med at registrere, hvor mange omgange eleverne løber. Når løbet er færdigt, regner eleverne selv sammen, hvor meget deres sponsorer skal bidrage med til indsamlingen. Eleverne informerer herefter sponsorerne. 4. Hvad gør I efter løbet? Hver skole bliver i forbindelse med Team Rynkeby skoleløbet udstyret med et unikt MobilePay-nummer fra Team Rynkeby-fonden. Nummeret, der også er påtrykt alle de materialer, som skolerne får udleveret, skal elevernes sponsorer bruge til at indbetale deres sponsorbidrag. Skolerne skal altså ikke håndtere hverken kontanter eller indbetalinger. Det er både nemt, hurtigt og sikkert. Alle indbetalte beløb går naturligvis ubeskåret til Børnelungefonden, og Team Rynkeby-fonden giver også mulighed for, at elevernes sponsorer kan få skattefradrag for deres indbetalinger. 4 uger efter Team Rynkeby skoleløbet er der deadline for indbetalinger af sponsorbidrag, og skolen kan vælge at markere afslutningen ved at udlevere et diplom og et armbånd til alle elever, der har deltaget i løbet. Hvis skolen hellere vil udlevere diplomer og armbånd tidligere, så er dette naturligvis også muligt. Efter afslutningen på indsamlingen modtager skolerne en mail, hvor i det fremgår, hvor mange penge skolen har fået samlet ind. Beløbet kan noteres på det diplom, som skolen fik udleveret sammen med leveringen af de øvrige materialer. På vegne af Team Rynkeby-fonden og Børnelungefonden vil vi blot sige tak, fordi du så med. Og så håber vi meget at se netop jeres skole ved næste Team Rynkeby skoleløbet. Tilmeldingen kan ske på www.teamrynkeby.dk/tilmeldskole eller blot ved at klikke på linket i beskrivelsen herunder.